Hej og velkommen til Susannes. I dag synes jeg, vi skal lave et kort, som hedder et dobbelt frontkort. Her der er et lille eksempel, der ikke er færdigt. Det her det er bare en skabelon. Det er et lille simpelt kort, som har en front her, hvor man så kan have en tekst herinde. Og så har man sit skrivefelt her og pynte og måske lave til et gavekort eller hvad man nu finder på. Det kunne vi måske godt gøre. Men det er simpelthen det her, vi skal lave. Og jeg har taget lidt frem. I dag så vil jeg prøve at lave noget embossing med noget clear embossing oven på noget stempelfarve. Så skal man bruge en varme maskine. Lægger lige til side. Flytter lige embossing og den her. Så tænker jeg, det er ikke helt bestemt endnu, hvad jeg måske skal bruge noget stjerne i sådan noget træ. Jeg skal bruge nogle halvperler. Jeg tænker også, at jeg skal måske bruge det her lille trænåd, hvor der står, you got this. Så tænker jeg, at på indersiden i flappen, altså det man bladrer frem til at blive overrasket af, det skal være det her stempel. Det har jeg her. Og der bruger jeg min stamping tool, fordi jeg skal embosse oven på noget stempelfarve. Jeg har ikke prøvet at gøre det før, men jeg har lært, at det skulle kunne lade sig gøre. Stemplet, det er et clear stamp fra Dixiecraft. Den her, som jeg havde før. Den her lille et knus er den perfekte gave. En størrelse passer til alle, og den må gerne returneres. Det var et Dixiecraft stempel. Det hedder 2799-03, hvis der er nogen, der skulle være interesseret. Så tænker jeg lidt at lege med lidt bånd på forsiden. Det er de forskellige snoretyper. Den her tror jeg er købt i Panduro engang. Den er flerfarvet. Jeg kan ikke se det her. Det er lidt svært. Jeg har et kamera, jeg ikke kan zoome på. Og den her, den er bare sølv. Men jeg ved ikke helt lige nu, hvad jeg skal bruge. Så skal jeg måske bruge nogle fjer. Jeg skal bruge noget hvidt karton. Jeg skal bruge nogle forskellige mønsterkartoner. De er den her. Og så skal jeg bruge noget til base. Og jeg har valgt, at det her, det skal være mit basekort. Ja. Hvis vi starter med at skære basen. Det skærer den her. Vores base, jeg kan lige tage sådan en lille, jeg har så mange rester her, så vi napper lige en rest. Den lægger jeg lige her. Og så tager vi en skriver, og så skriver vi base. Den er 5,5 tomme gange 6. 1/4 tomme. Så det starter vi simpelthen med at gøre med den her. Og jeg har min skæremaskine lige herude, så det kommer ikke til at ske. Eller se, undskyld. 5,5 gange 6,1/4. Den har jeg her. Sådan. Når man har den her, så vil vi lige tage den her igen. Den skal skåre, jeg tror det er sådan man skriver, i 2 tommer. Så det gør vi lige. Jeg finder mit skårebord frem og finder mine 2 tommer. Den er der. Og så laver jeg min skårlinje. Sådan. Vender den om. Bukker den her. Og laver lige en burnish, en ekstra presse. Så nu har vi simpelthen basestykket. Jeg skal bruge min skårbord igen, men jeg lægger det lige væk. Så inde i basen. Inde i den her. Så skal vi have et hvidt stykke. Eller det vælger jeg at gøre, fordi det også skal være
det stykke papir, hvor der skal skrives på. Og fordi at de mønsterkartoner, jeg har valgt at bruge, det er sådan nogle med to forskellige mønstre på, og jeg synes ikke lige, de egner sig helt så godt til det her. Så nu tager jeg et almindeligt A4-papir. Det skal så laves i... Så skal jeg lige prøve at se, om jeg vender den rigtig vej. Jo. Så hvis vi tager den hvide, den skal vi så have i 5 1/4 tomme gange 8 tommer. Og så skal den skåres i 4 eller falses. Så 5 1/4. Og 8 tommer. Den har jeg her. Så skulle den også falses. Og den skulle falses i 4 tommer. Sådan. Så kan jeg godt lægge skovbordet helt væk, fordi det skal vi ikke bruge mere. Så det her, det er mine to baseelementer. Kan I se? Vi er allerede godt på vej til et kort. Det næste vi så skal, det er, vi skal have lavet de her to rammer. Og rammerne, dem kunne jeg godt tænke mig, også har basefarven. Så finder jeg lige mit basekarton igen. I skal bruge to af de her rammer. Når I ser den, så vender vi den. Så nu laver vi rammer. Og i base, der skal vi bruge 2 3/4 gange 3 1/4, og det er tommer. Så hvad sagde jeg? Ups, 2 3/4, den har vi der. Og 3 1/4. Og jeg skulle bruge 2. Så 2 3/4 og 3 1/4. Sådan. Det var de her, som skal sidde. Det var forkert. Sådan der. Så skal vi have noget ovenpå her. Og den jeg skal... Hov, jeg blev lidt skæv. Hvad er det jeg ikke kan regne med? 3 1/4. Vi snyder lige lidt, fordi min blev lige lidt skæv. Så nu hedder min så lige under 3 1/4. De skal jo være lige store. Det er de nu. Så skal jeg have noget på indersiden af de her. Og her vil jeg gerne stemple. Så derfor så tager jeg til den her, der laver jeg en hvid. Og hvis vi så bare siger hvid. Den her skriver vi 2 styk. Så i den hvide, der hedder den 2 1/2 gange 3 tommer. Og det skal man egentlig også bruge 2 styk af. Den ene kunne så være farvet. Man kunne også sige 1 her, og så kunne man sige mønster. De samme mål, den skal vi have 1 styk. Det tror jeg, vi gør. Så, 2,5 gange 3. Det er den, der skal være herinde, hvor jeg skal have stemplet på. Lige prøve at se. Jeg laver lige for en sikkerheds skyld. Jeg ved det ikke helt, men nu prøver vi lige at sige
Jeg har lige lavet to. Lige lavet en ekstra, hvis jeg skal bruge den. Men jeg overvejer faktisk også lidt, at noget af det her skal være mønsterkarton. Fordi man kan selvfølgelig sige, at alt det her, det kan hurtigt blive sådan lidt for meget sådan kedeligt. Så derfor så har jeg jo fundet de her mønsterark. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at på bagsiden af den der, kan I se det? Der får jeg mønsterkarton på. Så herinde, der ser det sådan her ud. Og så tænker jeg på den der lille flap. Der kunne jeg godt tænke mig, den er her. Så når vi så laver, jeg lige fat i den, når vi laver den, der skal ovenpå her, så kunne den faktisk godt, jeg ved også. Det tror jeg, den skal være. I mit tilfælde. Jeg kunne jo også vælge at sige, at den, jeg ville have inde i her, bliver et mønster. Og jeg lader den være hvid. Og jeg gør sådan der. Tænke. Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Nu har jeg jo den her. Og denne her, der laver så et mønsterark til. Fordi den var den her vej. Vender den om. Det var den der 5¼. Og så halvdelen, det er 4. Så vi tager den her og laver i 5¼ i første omgang, så kan jeg altid lave den mindre. Og så var den kun 4, fordi jeg skal jo ikke have den dobbelt. Sådan. Så nu har jeg lavet et ark hertil, som dækker det. Og så tænker jeg måske, sådan, vi kunne jo lave en hvid kant. Skal den have en hvid kant der? Nej, det skal den ikke. Den skal dækkes helt. Så den her kan jeg jo faktisk godt lime på her. Så det tror jeg lige at gøre. Og som altid, så er jeg til bogbinderlim. Så det bruger jeg. Lige se, den her har stået lidt, så den kan godt være lukket lidt til. Det kan man få op ved at give den lidt varme. Og hvis det ikke virker, så skal jeg over og have min hjælper her. Det er en nål. Så skulle det gerne være hul igennem. Sådan. Så den sætter jeg simpelthen på her. Sådan. Det jeg så godt kunne tænke mig jo, det var, at jeg så har det her basefelt. Tjekker lige, de er lige store. Så det starter jeg faktisk lige med at lime på. Og det vil jeg gerne have centreret. Sådan cirka. På øjemål. Så den sidder der. Så vil jeg gerne have den her i. Så det fikser vi lige. Sådan. Og den vil jeg også gerne have sat, så den sidder pænt. Og nu grisede jeg herop. Det skynder mig lige at tage væk, inden det laver skade. Sådan. Så tager jeg lige en bogenfolder. Og glatter lidt ud her. Så nu har jeg faktisk et flot tekstfelt. Jeg kan lige overveje, her, hvad vi laver herovre. Så kunne jeg godt tænke mig herinde. Og skulle have det her mønsterpapir. Og det kunne jeg også godt tænke mig at have her på forsiden. Så det vi har højden.
Det er de 5,5. 5,5 her. Så derfor så laver jeg den 5 en fjerdedel. Ja, 5 en fjerdedel gange 1 3/4. Så 1 3/4, det er der. Og nu skal jeg lige have to hænder på, for ellers så skal den her lidt skæv. Sådan. Og så sagde jeg 5,5. Det sagde jeg ikke. Jeg sagde 5 1/4. Sådan der. Og lige sådan herinde. Sådan der. Så der tager jeg lige en mere. 5 1/4. Sådan. Så kan man jo lige kigge lidt, hvilke vej man gerne vil have sine blomster vender. Se, alt det her, det kunne man jo godt svære det på siderne og sådan noget. Men jeg synes simpelthen, der er så meget farve i det her. Så synes det ville være sødt. Så på indersiden her, placerer vi den her. Og på ydersiden. Og se, den blev skæv. Vi laver lige en ny. Så tager vi lige den der vej. 1 3/4. Den er der. Prøv at holde lidt bedre den her gang. Og 5 1/4. Sådan. Det var bedre. Den sætter vi så her. Tror nok, når man søger på YouTube, så hedder det her et double front card. Eller double front fold card. Så skal vi have den herinde, hvor vi gerne vil have min tekst på. Så nu lægger jeg lige den her væk. Og så tager jeg lige og lægger den her ind i min stemple. Stemple body, eller hvad man kalder den. Så tager jeg mit stempel, placerer det og gerne vil have det efter bedste evne. Så får det lige til at sidde fast her. Så skal vi prøve det, jeg ikke har prøvet før, fordi nu skal vi nemlig embosse. Jeg skal lige have et stykke papir. Og det her, det er bare et reststykke papir til at samle pulveret op. Men det vi simpelthen skal gøre, som jeg ikke har prøvet før, det er, nu stempler vi med en baggrundsfarve, og så putter vi clear embossing ovenpå. Så jeg putter lige godt med sværte her på. Og så prøver vi at se, hvordan det bliver. Jeg putter det i min, stemple body her. For ligesom, hvis den ikke får det hele med, så kan jeg nå at give den en gang mere oven i trykket. Så jeg putter den i. Tjekker lige, om vi synes, det ser fint ud. Jeg tænker, at den gerne må få en anelse farve mere. Så det får den. Og skynder mig at gør klar til min embossing. Fordi nu skal jeg nemlig have det herover. Og så skal jeg have mit clearpulver på. Inden at stempelfarven når tørre. Så det håber vi går. Eller så prøver vi bare igen. Skynder os at hælde det her på. Tipper lige det overflødende af. Nu er der så nogen, der mener, at man skal have kørt med sådan noget mormorpulver først. Det kunne også godt være, at vi skulle det, men det gjorde jeg ikke. Så nu prøver jeg simpelthen at embosse. Jeg tænder lige min
varmepistol rykker lige det her til side. Så kommer den ind i billedet, det er det, der larmer lige nu. Så gør det simpelthen nedefra. Og det er simpelthen for, at mit pulver ikke skal flyve for langt væk. Kan I se, nu bliver det mørkt. Au. Jeg skulle have holdt med en pincet. Se, det bliver da godt. Rigtig godt. Så. Så inden at vi laver mere ballade, så hælder vi lige resten af det her i. Fordi det kan man bruge igen. Man bruger jo ikke så forfærdelig meget. Sådan. Det gik jo fint. Så skal jeg lige rense mit stempel. Det gør jeg simpelthen med en vådserviet. Få vasket det godt af med det samme. Sådan. Og pakker min lille stemplehjælper væk. Man kan også gøre det i fri hånd, men nogle gange synes jeg, det er rart, når det er noget med tekster, man lige giver sig selv den mulighed at kan lave det om. Så nu har vi jo det her fine tekstfelt, som jeg gerne vil sætte herind. Og den er blevet dejlig. Skinnende, kan I se det? Så den er klar. Så den skynder vi os lige at sætte i. Og skynder os, det behøver vi jo ikke. Man skal jo ikke stresse, når man sidder og laver sådan noget her. Sådan. Får lige den til at sidde godt fast. Den slap en lille smule herover, synes jeg. Så nu har vi det her kort. Men så skal vi jo ligesom skjule den her, vi har lavet. Og det gør man jo ved at lave sådan en her. Smart, ikke? Så nu har vi simpelthen en hemmelighed herinde. Og den måde, jeg vælger at gøre det på, det er, at jeg vælger at sige, at jeg vil have det her. Så kan man bruge et eller andet. Det er ikke så nødvendigt det der faktisk. Vi skal lave en lille markering af, hvor langt vores lim må gå til. Fordi det er jo kun den her lille tutlut, vi skal have limet. Sådan. Og så får vi den placeret her, så den dækker fint. Og ovenpå her. Så nu har vi en fuldkommen dækning af det felt. Så skal jeg jo, så skal jeg lige finde ud af, hvad jeg gerne vil have på forsiden. Der behøver jo ikke at være en tekst, men der kunne jo godt være en tekst. Jeg ved ikke helt, om jeg vil have det her på. Jeg havde faktisk en farve mere, fordi den her mønster ting. Den havde sådan noget grønligt på bagsiden. Det tror jeg lige at prøve at lave. Og det var jo den, der havde 2,5 gange 3. Så sådan en lille en laver jeg lige. Og prøver. 2,5 gange 3. Sådan. Hvis man skulle have noget tekst på, så er det næsten bedre end det der. Det bliver for voldsomt. Det bliver den her. Så den ligner mig lige på. Nu kommer så det der altid er det sværeste. Det er, hvordan vil jeg så gerne dekorere det. Og se, jeg havde jo tænkt mig, at jeg skulle bruge dem her. Jeg skulle bruge noget snor. Jeg kunne godt lide den her lille tekst. You got this. Så kunne man bruge nogle fjer.
kunne man godt. Man kunne også lade være. Men man kan også bruge noget snor og se. Nu tænker jeg, nu vil jeg prøve at starte med den her, som har både lidt lyserød og lidt grønne og lidt alt mulige farver. Så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg laver sådan en lille fuglerede ting. Ruder bare rundt med det her på mine fingre. Det er ikke meningen, det skal være smart og alt muligt andet. Det skal bare vikle, vikle, vikle. Og det besluttede jeg så skulle være cirka sådan her. Så har jeg jo den her ting. Den kunne jeg så ule lidt rundt i her. Lige få endestykket ind. Så nu har jeg sådan en fuglerede ting her. Prøv at se. Den kunne jeg så godt tænke mig at få bag i her. Skabe noget liv i baggrunden. Og det kan jo være lidt svært at lime sådan noget på. Men jeg vælger simpelthen bare at sige, at jeg putter lige lidt lim. Og får den ligesom lagt, som jeg nu synes, at det kunne være fint, den skulle ligge. Og igen, det skal jo ikke være noget kunst, eller hvad hedder det. Der er ikke en faceliste til det her. Så det er bare sådan, som man synes, jeg vil gerne have de der ender gemt lidt væk. Så. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at bruge noget fjer, men jeg synes, den der fjer, den er sådan lidt for pæn. Og så kan jeg godt lide, at fjerne har sådan lidt fjerfasong, og ikke den der meget firkantet. Så det laver vi den bare til. Vi trimmer simpelthen fjeren. Så vi får den, som vi gerne vil have den. Sådan. Måske lidt smallere her. Så. Og se, de der ender, de vil ikke blive inde, så nu bliver de fjernet. Så kunne vi sætte en fjer der. Det gør vi. Stemmer selv, om den skal stride ud, eller hvad hedder det, op eller ned, eller den presser vi lige godt på her, holder den lidt, giver den en chance for at tørre. Så er spørgsmålet, om den skal have en mere busket kammerat med os her. Synes jeg faktisk, den skal hernede i bunden. Så lige en kog på kalorius her. Nu holder den lidt til. Så har vi den der fuglerede ting. Bare for at give lidt andet liv. Det behøvede ikke at være der. Det var bare sådan lige en tanke. Jeg har også nogle blade, hvis man synes. Ikke lige dem. Dem synes vi ikke lige. Vi skal også huske, at vi har dem her. Så jeg tror faktisk bare, at jeg vil have den her You Got This sat på nu. Så det gør jeg lige. Da den skal sidde oven på fjer, så vil jeg altså lige putte godt med lim på. Og så synes jeg godt, den må sidde lidt skråt. Og vi holder lige fast. Jeg havde også sådan en tillykketekst i overskud fra noget andet. Jeg tænkte, det kunne være, at vi kunne bruge den. Det bliver ikke lige i dag. Sådan. Så trimmer jeg lige lidt af det her, der sidder forneden. Sådan. Så er det jo altid godt at putte lidt blingeling. Og så er det jo altid en smagssag, hvor man synes, man skal have sådan noget.
nogle gange så gør jeg sådan her. Så prøver jeg at holde dem op og tænker, vil jeg have de der klassiske sådan, eller vil jeg have nogle sådan lidt tilfældigt? Og det tror jeg egentlig, jeg beslutter. Er det ved jeg? Helt tilfældigt. Så vi smækker lige lidt på her. Rundt omkring. Hov. Der er lige noget ekstra lim med. Sådan. Og så er det jo igen det her med, at man de kloge siger. 3 eller 5 eller noget andet. Noget der giver ulige. Men det er igen smagsag. Nu har jeg lavet 4. Hvad søren? Limen futter ikke med, så må vi lave dem selv. Sådan. Som I kan se, så det her er jo et ret hurtigt kort at lave. Sødt lille kort. Og se, den her gemt inde bagved kan man ikke rigtig se. Så nu prøver vi lige. Den her vil så heller ikke. Se, den har gemt sig derinde. Sætter en der. Og ser, om vi kan nå at flytte den her. Så kan den der holde på det. Det var 4. Så skal vi lige have en lille lim på den her. Det var 5. Så. Den er da fin. Lige lidt fimmer over der. Den vil jeg godt lige væk. Den driller mit øje. Så. Sådan her. Man kan så også vælge, hvis man vil sætte et eller andet på der. Det kunne man jo godt. Man kunne jo godt sætte sådan et lille mønster. Tænk på den der, det kunne vi godt. Det gør vi lige. Vi finder lige målestokken. Den skal være 2 4. Det var højden. Det er den her vej. 2. To tre fjerdedele, det var det, jeg ville sige. Det var for lidt. Det bliver lidt mere. Det bliver 2 7/8. Det var bedre. Og så tror jeg, den skal være en tomme. Der er den cirka. Jeg tør lige lidt mere, for en sikkerheds skyld. Heller for meget end for lidt. Der. Ja. Det laver det lige en anelse mere fancy. Ja, der kommer lidt på der. Sådan. Det var fint. Så er vi herinde. Og så kunne man jo godt lave noget på den her side, hvor der kunne være et gavekort i. Så jeg tror måske, at vi napper den her igen. Den var egentlig meget fin. Vi kunne også. Vi har jo den her. Nej, jeg tror egentlig, vi tager den her. Og så tror jeg faktisk, at vi gør noget lidt anderledes her.
Og nu tager jeg centimeter. Den er 3¾ gange 3¾ gange 5. Gange 5. Se, det er så det, vi skal have her. Men det skal være til gavekort. Så vil jeg gerne lave et hul. Og der har jeg faktisk en dice, man kan bruge til det. Så den finder jeg lige her. Bum, bum, bum. Hvor har vi den? Den har vi her. Jeg har sådan en her, hvor man kan lave, hvor man får fire sådan små slisser til at putte i. Eller hvad hedder det, sådan nogle tags. Man kan også lave sådan en lang en til gavekortet kan putte i. Jeg har faktisk et kort her, så det kunne komme i den vej, eller den vej, eller den vej. Og så kan man også bare bruge det til penge, så jeg tænker, at jeg tager den korte af dem. Den der. Og så laver jeg simpelthen min slis. Sådan cirka der. Så skal jeg lige have min hjælper. Den er væk. Jeg finder en ny hjælper. Det her, det er min hjælper. Det er små post-it blokke. Det får det til at holde fint på plads, når jeg kører det igennem min skæremaskine. Og det gør jeg lige herude for billedet. Nu vil jeg så lave en slish. Kan I se? Fint lille slis på med gavekortet. Så den sætter vi ind her. Så nu skal jeg ikke lime hernede. Jeg må godt lime herop. Så simpelthen lime kanten. Og her. Og så placerer vi den her. Sådan. Og så kan man simpelthen have et gavekort i her. Nu er det her lige et rejsekort, men vi kan jo lave et gavekort. Et stykke karton. Bum. En saks. Klippe, klippe, klippe. Og her. Og så kunne vi tage sådan en hjørneklipper, så den bliver lidt mere fin. Sådan. Og så har vi den her, og den skal sidde der. Og så gør jeg nogle gange sådan her. Så den, der får det her, kan ligesom se, hvad det kan bruges til. Så mangler jeg en ting. Og det er mit lille klistermærke. Der kommer et her. Det her, det er nogle, jeg har lavet på computer, og så har jeg printet ud på, hvad kalder man det, Avery, tror jeg mærket hedder. Printark, som man også bruger til postlabels, og man kan også købe nogle, der er visitkort, men det her, det er sådan nogle klistermærke nogen. Og normalt, så vil de gerne åbne den her driller lige nu. Ja. I sig en anden. Sådan, den var der. Og det er sådan en lille en. Så. Så det her. Det er simpelthen kortet for
denne video. Og efter sigende, så skulle det hedde et dobbelt front fold card, hvis man vil se andre udgaver, og det er simpelthen det her fine kort. Med lidt glimmer, lidt snor og lidt andet sjovt blad. En lille sød tekst. Et sted, vi kan skrive på. Og plads til penge eller gavekort. Så det her, det var simpelthen opgaven for i dag. Den her video, den vil jeg gemme i en serie, der hedder Vi laver kort. Men det var alt for nu. Kan I have det godt? Hej hej!